Jens Martin, vi skal en tur til Brøndby Stadion mandag aften. Det er jo ikke så længe siden, vi sidst har været der. Først og fremmest, det var første gang, du var tilbage igen i Brøndby. Sidste gang, vi var der. Hvordan var det at være tilbage? Åh, det var dejligt. Fik også en fin applaus, der kom ind, så det var fint. Resultatmæssigt var det selvfølgelig ikke det, vi håbede på, så der har vi en revanche til gode på mandag, så den skal vi over og jagt. Ja, hvad tænker du? Vi tabte jo som sagt 4-1 i sidste kamp mod dem, i sidste kamp i grundspillet. Ja, hvad skal vi gøre for at få den revanche? Vi skal tage lidt med, faktisk en del med fra sidste kamp, fordi vi ser gode ud i... Indtil de lukker den på 3-1, så ser det ikke sådan, så bliver det lidt en anden kamp, hvor de kan køre bolden lidt rundt og er rimelig komfortabel med det. Men indtil der har vi faktisk billedet på meget godt, og det skal vi selvfølgelig kigge på og tage det med. Og så Brøndby blander sig også lidt i mesterskabskampen, men nu, hvad tænker du om det der med, at vi sådan kan have indflydelse på, hvor mesterskabet lander? Hvad kan sige, vores egen chancer er PT måske ikke de allerstørste, men hvad tænker du om den situation, vi er i? Ja, men altså, det er som du selv siger, vores egne chancer for at blande os i topstriden er selvfølgelig ikke, de er ikke så store, men derfor kan vi, så kan vi spille rimelig frit, og det tænker jeg også er, det er modbydeligt for dem at møde, fordi vi er et hold, der godt kan lide at spille fodbold, så vi kan godt drille dem.